Vil I præsentere jer selv og jeres projekt? Ja. Vi kommer fra RCF i Aalborg, og jeg er socialkonsulent. Ja. Og det var Anne-Lise? Ja. Ja. Ja, og jeg er Inga, jeg er socialkonsulent også, og kommer samme sted. Din stol er lidt for langt frem. Ja, det er klart. Ja. Men vi startede vores gruppeforløb i marts måned. Vi havde noget besvær med at finde folk, der var motiverede. Men vi har haft 4 klienter i forløb, og deres pårørende, det vil sige deres ægtefælle. Vi har haft 9 sessioner i alt, og det har så været 2 gange om måneden i 2,5 timer cirka. Og klienterne har været fra 3 forskellige nationaliteter. Og hvordan med tolk, hvordan har I klaret det? Så vi havde 1 tolk på, men det har så også givet nogle problemer, det kan vi snakke om senere. Så vi har valgt noget andet fremover. Vi skal have den sidste seance her den 20. oktober med den her gruppe. Ja. Og hvor mange medarbejdere har I været involveret? Os 2. Ja. Vil I fortælle noget om rekrutteringsforløbet og hvordan det gik med at få folk med? Ja, altså i starten der gjorde vi det, at vi informerede vores personale og bad dem om at spørge nogle af deres klienter, om de var interesserede i det. For eksempel førstegangssamtalen, når klienterne kommer i huset til behandling. Men der kom ikke rigtig nogen. Så vi valgte en anden måde, og vi siger, nu prøver vi med vores egne klienter. Vi har hver især cirka 20 klienter. Og så tage dem der, hvor de er, fordi at jeg har individuelle samtaler, hvor jeg ligesom tit starter med noget psykoedukation, og så falder talen jo naturligt på det. Også de problemer, der kan være derhjemme i forhold til pårørende og børn. Hvor jeg så spurgte, om de var interesserede. Og så efterfølgende indkaldte også ægtefællen til en snak om, hvad er det her for noget. Og det virkede bedre. Mm. Så erfaringen var, at der skulle være en form for tillidsrum for at de kan tage imod tilbud af den art. Fordi de kendte jo mig i forvejen, og vi havde tillid til hinanden og så videre. Det er ret vigtigt. Ja. Og du gjorde en tilsvarende erfaring? Ja, den del af motivationsarbejdet, der ligger i, at når man sidder og snakker om alle de her ting, og de begynder at snakke om bekymringen, når frem til bekymringen om familien, der er det mere oplagt at gå ind i den snak og høre, hvad de siger, og sige, så har vi i gang med det her, så kommer på banen med det her. Det er både rekruttering, men også en del af motivationsarbejde. Inden sådan lige at fange det i det, de selv er bekymrede, når de selv er der. Men det er meget med at fange der, hvor de er, og tælle der, hvor de er. Det er i hvert fald vores erfaring. Så noget af modstanden, den handlede også om, at det her, eller det sagde I noget om, hvad det var? Der var noget med, at det slader? Jamen det der med, at den anden kollega ligesom skal sælge projektet, og så det har vi dårligt erfaring. Ja, den del af det. Ja. Og så var der også en modstand i forhold til, at det her nu terapi, eller hvordan kommer det til at fungere i gruppen, altså, bliver det til snak om mig? Ja, det bliver meget, bliver det her netop meget personligt og privat, at det var vigtigt at sige, at det her det er også generelt, og der er tavshedspligt, og du bestemmer selv, hvor meget du vil tale om. Det er vigtigt for dem, at de får helt klart at vide, vi skal ikke sidde og snakke om dig og din lidelseshistorie. Det her, det er universelt, det er en til dem, der er udsat for det her. Ja. Også fordi det var meget ukendt for dem. Det var en af mine klienter, der sagde, at jeg har godt nok set noget i fjernsyn, så sidder sådan nogle par, og så skal de snakke om skilsmisse, og er det sådan noget? Og, så de havde sådan nogle fordomme om det også. Ja. Og det er en del af normaliseringen, det er ikke sindssygt. Alle, der er udsat for det her, der ligger der en opskrift på, hvad for nogle reaktioner der er. Ja. Så det er normaliseringen i det også. Ja. Så den ene del, det er det personlige tillidsrum, og det andet, det er overhovedet at lave et rum omkring, det er muligt at snakke om det her på et mere generelt plan, og få noget viden om det. Dermed ikke sagt, at terapigrupper ikke duer med det er vi i gang med, og det skal de gøre. Ja. Hvis vi kigger på jeres erfaringer i forhold til at bruge det her, jeg har kaldt den cirkulære proces, altså vekselvirkningen mellem fokus på de enkelte mennesker og på familierummet, og måske større. Kan I sige noget om, hvordan det har udspillet sig?
Ja, der synes vi så selv, at vi var lidt smart, fordi den kobler vi lidt sammen til at sige, at vi har egentlig 2 grupper. Vi har klientgruppen og klientgruppen plus pårørende. Så vi starter i klientgruppen og snakker med dem om, hvad er det her for noget, giver det første psykoedukation sådan generelt, og så sammen med dem snakker om det her, ud af det her, hvad er det så, vi skal snakke om i den store gruppe, sammen med jeres pårørende. Så vi starter ved den lille gruppe, så går vi op og underviser i den store gruppe, og går tilbage i den lille gruppe og snakker om, hvordan var det, og hvad er så det næste, og så har vi jo nogle bud klar, som har en logisk rækkefølge. Fordi en af pointerne i de der 6 faser i den cirkulære, er netop, at de skal reflektere, og også gerne bearbejde det med familien. Så at vi her snakker med dem om, hvad er det, går op og underviser i det, går tilbage og reflekterer, så har vi det, vi kalder sløjfe. Det synes vi jo er smart. Så det lyder som om selve det at lave en organisering omkring den ene dag mødes vi sådan der, og den anden gang har vi en stor gruppe med, at det skaber en næsten naturligt et refleksionsrum. Forskellen mellem at mødes lille gruppe, stor gruppe. De ved, at vi snakker videre, og de ved, at vi snakker videre om, hvad skal vi undervise om, men også jeres ægtefæller osv. Så de ved, at sløjfen er der, så de reflekterer og snakker derhjemme. Ja. Har I nogle eksempler, som I kan give på, hvordan det har udspillet sig i nogle af de enkelte tilfælde? Jeg vil gerne have en case. Ja, hvis I har noget, ja. Der var en familie, eller en klient og hans kone, hun var i forvejen meget med, at hun kom med ham til almindelig behandling og så videre. Så hun var meget med på banen i forvejen, og de var dem, der blev inviteret med ind i det her. Vi var lidt bekymrede, fordi han er voldsomt ramt. Det er næsten nemmere at illustrere. Han sidder med hænderne i lommen, sådan her. Sådan her sidder han, og det sprinkler ud af ham. Og han har haft et par frembanefald ved psykologer og sådan nogle ting. Men i vores forløb, der oplever vi så, at når han sad sådan her, og vi så for en mærke, han var der, så kunne han lige pludselig dukke op og så sige noget fuldstændig relevant og vedrørende, og han har reflekteret og hørt, og så dykker han ned igen. Den greb vi noget og fik snakket noget om, hvad for nogle emner vi har haft og sådan noget. Og det viser sig hen i forløbet, at vi er nødt til at pille dem her ud, fordi der skal mere på hele familien. Og det billede, vi havde inden, var, at begynder så at undersøge på den her familie, fordi de snakker meget om bekymring for børnene. Og kone er tydeligvis også ramt, og han er meget lykkelig, hver gang vi nævner kone og børn, at vi også vil gøre et eller andet for at støtte dem. Og den griber vi så sammen med et andet problem og siger, okay, så er vi nødt til at trække os lidt tilbage og finde ud af, hvad gør vi ved det her. Det er senere, vi kommer frem til det. Men det begynder så at undersøge, hvad skal vi så egentlig gøre i forhold til de her børn, for vores gruppeforløb er ægtefæller og klienter. Og der trækker vi os så tilbage og siger, at vi skal have en ny model, vi skal gøre noget helt andet. Det ved jeg ikke, om vi skal komme ind på nu. Men vi trækker i hvert fald ud, fordi vi kan se, her skal vi i hvert fald have hele sammenhængen, hele familien. Så vi beslutter at trække dem ud af projektet lige nu. Eller ud af gruppeforløbet lige nu, ikke ud af projektet. Og så tilbyder at komme hjem i familien og snakke bekymringsarbejde og psykoedukation til børnene. Der er et barn på 2 år, resten er fra 9 til 19, så de har en alder, hvor de vil kunne. Plus vi tager konen ind til hvad er det for nogle problematikker, hun har, og hun er så i gang med lægen at blive henvist til os. Og hun er formodentlig også traumatiseret.